Ja, meldingen er, at ubådsbyggeren er blevet reddet op. Og journalisten? Ja, det er der ingen mening om. Og er omkring kl. 19.00 sejlet ud i en hjemmebygget ubåd i forbindelse med et interview, men er ikke vendt hjem som aftalt. Find min dotter. Bara find henne. Det er så stort. Vi kunne ret hurtigt konkludere, at der er spor menneskeblod i ubåden. Vi har jo lavet en masse undersøgelser i sagen, som jeg ikke kan komme nærmere ind på. Men vi mangler fortsat et lige i sagen. Jeg ved, at han har gjort det. Det ved jeg også. Vi siger, det er et drab. Han påstår, det er en ulykke. Men hvis ikke jeg kan afvise en hver rimelig tvivl om skyldspørgsmålet, så kan jeg slet ikke blive dømt. Og vi har stadig ikke nok beviser. Vi finder ikke noget som helst. Hvor lang tid tager det? Det er jo for helvede ligesom at ligge i puslespil for at have det, der bringer mange. Vi har været gennem sigtets internethistorik. Det her er det, der kan I gøre. Der er jo mange drabsager, jeg har været involveret i. Alligevel har jeg aldrig oplevet en sag som den her. Det her ikke er en perfekt forbrydelse. Det er en klodset, klam forbrydelse. Hun var nysgerrig. Hun var præcis, som vi ønsker, vores børn skal være. Hvor skal vi nogensinde få veta, hvad som er hent? Vi vil have svar, Jens. Forstår du det? Vi vil have svar.